Ja, så er vi kommet over her på Jættelins fabrik i Kolding. Det er en virksomhed, der sælger træpiller og har et meget dyrt opsætningsanlæg, som det hedder på nudansk. En meget dyr maskine, der brændte af sidste år ved stormfloden i oktober. Nu har man altså sikret her indendørs. Så er nogen, der spørger, kan boxhall bruges indendørs? Det kan den da. Og prøv at se her, hvor fleksibel den er. Vi kan simpelthen dreje den rundt alle vegne. Og selv herover, hvor at pladsforholdene er meget begrænset, så kan det altså lade sig gøre. Vi kører lige forbi her og prøver at se her. Det er altså snært, men det kan lade sig gøre. Den vi går her har sat op, det er BV102. Det er den, der dækker 1 meter vandspejl, 100 cm i højden. Og vi har altså valgt at køre den hele vejen rundt om det her store opsætningsanlæg. Fordi hvis der er noget, der ikke passer sammen, så er det vand og træpiller. Og derfor så har vi nu sikret den her maskine, så ikke at virksomheden her, den skal ligge stille både 6 og 9 måneder efter en stormflod. De er klar til at køre videre dagen efter stormfloden har været der. Tak for denne gang, og de varmeste og tørreste hilsner fra Kolding.